I dag vil jeg fortælle jer lidt om en ny lancering fra Cosmos Co, og det er deres henna powder. Henna har været brugt i flere tusind år til at farve hår med til at lave kropsudsmykninger. De gamle egyptere anvendte det rigtig ofte, og især Kleopatra er kendt for sin omfattende brug af henna. Og nu har Cosmos Co altså lanceret en helt naturlig udgave til hjemmebrug. Hennapulveret har sin oprindelse fra hennaplanten, og det er altså bladene herfra, der når de tørres og knuses, giver hennapulveret. Hennaplanten vokser hovedsageligt i Indien, Egypten, Nordafrika og Mellemøsten generelt, fordi der er klimaet optimalt. Det er nemlig en flerårig plante, hvis den har de rigtige forhold, og den kan blive op til 75 cm høj. Hennaplanten har hvide og røde blomster, når den blomstrer, og så har den en meget karakteristisk duft. Som sagt, så kan henna bruges til to ting, og det er at farve håret eller lave tatoveringer og mønstre og kropsudsmykning generelt med. Og for at den her video ikke skal blive alt for lang, så kommer jeg til at gennemgå teknikkerne til at lave de to ting i kommende videoer. Jeg tænkte egentlig lige skulle snakke om, hvad det er, der gør, at henna er i stand til at farve huden. Og hennaplanten indeholder et stof, der hedder Lawsonia, og i en hennaplante finder du mellem 0,1 til 1,5% Lawsonia, alt efter hvilke vækstforhold den har haft, hvilken art den er, og næringsindholdet i jorden osv. Det er altså det stof, der giver henna sine farvende egenskaber, og det gode ved at bruge henna som hårfarve er, at det er en hårfarve, som ikke skader dit hår. Der er altså ikke tale om en afblejning, og det er en hårfarve, der går væk igen efter nogle måneder, præcis ligesom det forholder sig med henna til brug på huden. Så det er altså ikke et permanent resultat. Hvis du sidder og tænker, var det ikke noget med at henna er allergifremkaldende, så har du til dels ret, fordi op gennem nyere tid har man tilsat et stof, der hedder PPD til hennaen. PPD er en forkortelse for parafenylendiamin, meget langt ord, og det har evnen til at få hennaen til at trænge hurtigere ind i huden eller i håret, hvilket gør farvningsprocessen langt hurtigere. Skærer den ned til omkring 20 minutter, hvorimod det godt kan tage op mod en time at farve hår eller hud, hvis du bare bruger helt almindelige hennapulver. Og Cosmos Co's version her er altså den helt naturlige slags. Den er uden det tilsatte PPD, som kan være allergifremkaldende. Det er også et stof, der bliver brugt i en del hårfarver, og det er faktisk derfor, at mange reagerer negativt på hårfarve og udvikler allergi over for hårfarve. Men som sagt findes det stof ikke i Cosmos Co's hennapuder. Det består udelukkende af de knuste blade fra hennaplanten. Som med så mange andre kosmetiske produkter er det dog en god idé lige at teste, om man overhovedet kan tåle det, ved at lave en lille spottest på huden, inden man går i gang med at farve håret eller lave tatoveringer på sig selv. Som sagt så vender jeg tilbage og fortæller lidt om teknikkerne, både i forhold til at lave tatoveringer og hårfarve med henna, samt give nogle tips til, hvordan du kan ændre tonen på din henna hårfarve, alt efter hvad du bedst kan lide, og hvordan man blander den perfekte hennamasse.